Et rigtig godt eksempel på, hvordan man kan arbejde med energilæsning af adfærd, kunne være et tænkt eksempel, som vi alle sammen kan forholde os til, nemlig shopping. Hvordan er du i en butik? Og hvis vi tager en lille rejse igennem de 7 energityper, for at give en kort fornemmelse af, hvordan det opleves, og hvordan adfærden rent faktisk er, så tror jeg meget hurtigt, man kan genkende sig selv eller andre, enten i den rene form eller i blandede versioner. Så hvis vi starter med den dynamiske etter, som er viljesbetonet. Hvordan vil en dynamisk etter færdes i en butik? Det er meget, meget enkelt. Etteren går lige til sagen. Man går direkte hen, man har forberedt, man skal have det der, det er det, det handler om. Ikke så meget snak, direkte til sagen. Hvad koster det? Fint, op med pengene. Må jeg få produktet? Tak skal du have. Farvel igen. Etteren går ind og ud. Færdig arbejde. Så har vi den sensitive toer. Den sensitive toer er meget stærkt optaget af, hvordan stemningen er i en butik. Hvis man nu for eksempel står i kø, så vil man bruge meget tid på at være opmærksom på, hvordan er det egentlig her i køen? Hvordan har folk det? Og hvis nu nogen for eksempel begynder at være lidt hårde ved ekspedienten, ved at komme med ubehageligheder, så står man og får ondt af ekspedienten. Ja, man kan nærmest få lyst til at købe noget bare af sympati for at støtte butikken, sådan så de stakkels ansatte får det bedre. Det er selvfølgelig en parodi, jeg kommer med lige nu, men der er ingen tvivl om, at der er noget om sagen. En mental træer vil have en helt anden tilgang til at gå ind i en butik. Vedkommende vil have typisk regnet det ud på forhånd. Man er meget sagsorienteret. Man har måske læst omkring, at der er et tilbud her, som er særligt specielt. Man har sammenlignet lidt med andre butikker og fundet strategisk ud af, at lige nøjagtigt her, der skal man slå til nu for at spare nok penge og få lige præcis det, man har brug for. Så man tjekker ud, sørger for at se, at tingene de er, som de skal være. Man er lige opmærksom på, at man nu også måske har mulighed for at gøre en ekstra god handel. En træer vil typisk kunne finde på at komme med et tilbud om vi kunne handle i døren her. Hvis jeg køber lidt mere, hvad siger du så? Kan vi slå prisen lidt ned? Var der mulighed for det? Og så vil træeren være tilfreds med udfaldet. En kreativ 4, som er meget skønhedsbevidst, vil selvfølgelig være meget optaget af, hvordan er æstetikken i en butik. Er det overhovedet et rart sted at komme? Er der ordentligt? Forstået på den måde, er der smukt? Er der rent i butikken? Er der noget, som er farverne godt sammensat? Er der en god balance? Kompletterer de forskellige elementer i butikken godt nok? Så det er meget en æstetisk oplevelse for en 4 at gå i butik. Og især også, hvis produkterne har en stor æstetik, så kan det være dragen i sig selv, alene af skønhedsfaktoren, som kan tiltrække en person til at handle i en given butik. For den analytiske 5'er, så vil det at handle ind være en meget praktisk foreteelse. Det vil være et spørgsmål om, at man har nøje forståelse for eksakt, hvad det er for nogle detaljer, man har brug for, nøjagtigt, hvad det er for nogle varer, man skal have, og man vil gerne, uden problemer, bruge tid på at gå i detaljer med at sikre sig, at man får lige nøjagtigt det produkt, som man har brug for. Så man står gerne og diskuterer længe og intensivt med ekspedienten om, hvorvidt det nu også er tilfældet, at man får lige nøjagtigt det, man har bedt om, fordi man har undersøgt tingene grundigt på forhånd. Og så er det sådan set ligegyldigt, hvor mange der står i kø bagved, for man er fuldstændig tabt i sine detaljer om at få sin vare nøjagtigt, som man gerne vil have den. En dedikeret 6'er vil have en meget, meget emotionelt hengiven tilgang til det at bevæge sig rundt i butikker. Så på mange måder kan man sige, at her har vi det ultimative shoppingoffer. I den forstand, at reklamernes magt kan være enorme, hvis en 6'er virkelig mærker, at her er noget at komme efter.
så vil reklamen simpelthen være det, der haler vedkommende ind i butikken, fordi det er bare så fed og lækker en omtale af den her vare, som det nu er. Det er bare, jeg synes bare, at jeg bliver så godt humør af det. Jeg kan bare mærke, at jeg bliver ramt indeni af noget, der virkelig er godt. Og derfor vil der være et stærkt ønske om at købe det her attraktive produkt, som har en super fed reklame omkring sig. En praktisk syver vil have en meget enkel og sagsorienteret tilgang til det at gå i butik og shoppe. Fordi spørgsmålet er helt enkelt, virker det? Det, som er meget afgørende for en syver, det er det funktionelle. Det er selvfølgelig også til en vis grad, er detaljerne i orden, ser det godt ud, præsenterer det sig udmærket, men alt i alt handler det om funktionalitet. Det handler om tingene rent faktisk kan det, som produktet loves. Det er ikke nok at høre en reklame, det skal gerne ses demonstreret. Så en praktisk syver vil typisk gerne have lov til at prøve tingene, have det i hånden, gøre med det, og derefter eventuelt, hvis det er godt nok, købe produktet og gå tilfreds ud af butikken. Så du kan se, ud af de her 7 vidt forskellige tilgange til det at shoppe, der kan man hurtigt få en fornemmelse af, hvilke sider i mig selv fylder mest, hvilke energityper er mest levende inden i mig. Det er selvfølgelig sjældent, at vi kun er det ene, men det er ofte rammende, hvor let vi kan føle os genkendt i den ene mere end de 6 andre. Og det er et praktisk eksempel på, hvordan vi kan arbejde med energilæsning i adfærd med energipsykologien.